Jeg hedder Michelle, jeg er 39 år og mor til Elvira, og jeg er sygeplejerske. Jamen, jeg opdagede, at Elvira havde en synsnedsættelse i november sidste år, hvor hun begyndte at skele lidt på det ene øje. Og vi var sådan lidt i tvivl om, hvad det kunne være, men vi prøvede så at være lidt ops på det, og så viste det sig så, at det blev værre og værre over nogle dage, og det begyndte så at blive på begge øjne. Og så tænkte vi jo nok, at det måtte vi hellere få undersøgt. Ja, vi valgte Øjenlægernes Hus. Vi prøvede sådan indledende at kortlægge, hvad der var af muligheder, og vi var faktisk også forbi vores praktiserende læge, og der kunne vi konstatere, at der var rigtig lang ventetid. Og jeg tror, at de fleste tænker, når de har børn, at de rigtig gerne vil have undersøgt, hvis der er noget galt. Så det, jeg egentlig var inde og undersøge, det var, hvad der var muligheder, og også hvad er det bedste tilbud for mit barn. Og jeg kunne se, at man var sådan ret kvalificeret i forhold til børneundersøgelser. Så det var egentlig det udgangspunkt, vi tog i forhold til at vælge med Mira. Altså det, jeg sådan indledende tænkte, det var jo, at det virkede sådan ret velorganiseret og effektivt. Altså for da jeg ringede ind, der kunne jeg jo nærmest komme ind, eller vi kunne komme ind fra den ene dag til den anden. Så det her med at være forberedt på, at der også skulle være ventetid, det var slet ikke aktuelt. Så vi kom både ret hurtigt til og tænker, der er jo mange ting i det, men alt fra altså rammer, atmosfære og det her med at have følelsen af, at lægen rent faktisk havde tid og tålmodighed til en eller til ens datter. Det er også når de nye rammer skulle komme ind til i forhold til at have øjnene undersøgt. Så ja. Ja, det har vi jo tænkt meget over, men når man har stået i situationen, altså før hun fik briller, så har der egentlig ikke været noget omkring hendes adfærd, men først da hun begynder at skele. Men sådan, altså efterrationalet har jo været, at for eksempel når hun har været på legepladsen, har hun været enormt forsigtig. Og der har også været noget i forhold til afstand, eksempelvis når vi har læst, og hun har set fjernsyn. Så ud over at vi tolker, at synet er bedre med briller, så er der også noget omkring hendes humør. Altså hendes adfærd, hun er blevet mere sådan, altså udadvendt i det sociale. Det er hvad vi oplever som forældre også, og vi i hendes børnehave. Så.